Velkommen til de 5 haller. Her i det naturskønne og historiske område ved Hald er der aktiviteter året rundt. Men du og din forening kan også være med. Kom og brug vores fine faciliteter. Vi kan støtte jeres arrangement både økonomisk og praktisk, så vi sammen kan få det til at sprudle af liv på de 5 haller. Tag ud og kig på fugle. Kom helt tæt på historien. Vi har høje tårne og dybe søer. Her lever de store fortællinger. Og de små og nære. Vi vil gerne invitere jer, store som små, til at bruge det her fantastiske sted. Det er også børnenes hal. Foredrag, udstillinger, plantefarvning eller måske noget helt andet. Klik ind på vores hjemmeside og se, hvordan I kan være med. Vi glæder os til at se jer herude. På gensyn!